Jeg ved ikke helt, hvordan det startede. God eftermiddag. Undskyld min forhøren, men jeg undrer mig. Jeg har altid kunnet mærke en erkendelse. Mit navn det er Justin. Hvad er jeres? Jeg kan føle andres nederlag, for eksempel som da du, Mie, mistede dit kæledyr. Eller da Stig mistede sit temperament. Stig. Hej Stig. Hej Mie. Undskyld afbrydelse. Men jeg stoppede jer af en simpel grund. Sagen er den, at jeg afholder kontaktgruppemøder indtil videre hver onsdag og lørdag. Og jeg tænkte på, om I kunne have lyst til at deltage. Ja, ved du hvad, det lyder altså som et super hyggeligt traumehold, du vil forsamle dig der, men det tror jeg ikke, vi har brug for. Derfor synes jeg, I skulle med til mødet. Men så stødte jeg i Anna. Ej, undskyld. Hvad jeg så mig ikke for? Undskyld. Det gør skam ikke noget. Den skulle paskes alligevel. Hør, jeg kan så godt vaske den for dig, hvis det er. Jeg bor lige nede ad gaden, så Det behøver du virkelig ikke. Det er helt okay. Du virker også som en, der har travlt. Nej, det... Kom nu bare med. Kom. Så kan jeg også lave dig en ny cappuccino. Okay, så. Ja, undskyld råd, det... Min roomie er ikke så påplejelig med rengøring og sådan noget. Nej, det er da okay. Skal jeg rense jakken? Nå, ja. Tak. Undskyld, men jeg tror ikke, jeg fik dit navn. Jeg hedder Anna. Hvor er du så fucking irriterende? Som du den samme polaritet. Du er dum. Så tænk dig på mor. Stødt af hinanden. Ej, altså, jeg fik bare stød. Hvad var det, du sagde, du hed igen? Anna. Oh. Er der noget i vejen, eller? Undskyld, jeg har det med at falde fra. Ting, der forstyrrer, du ved. Hvor falder du hen, så? Ikke noget sted specifikt. Det er bare... Min fortid har det med at tage over min nutid. Det kender jeg godt. Jeg prøver gerne at hjælpe folk for at få det bedre med mig selv, men det er ikke altid, det virker. Måske det er fordi, du selv har brug for hjælp. Jeg har fået hjælp. Jeg får hjælp. Det er bare... Når man har en stedfar, der konstant har været efter ens mor, og en mor, som endte med at begå. Du ved, så tager det nogle gange lidt ekstra tid at komme sig over. Derfor fik du stød, Anna. Derfor. Hvordan vidste du det? Jamen, hvordan får du hjælp, så? Det er ikke altid nemt at få hjælp, så det er derfor, jeg har startet min kontaktgruppe, efter at jeg sagde op, efter jeg sagde op som sikkerhedsvagt. For mig hjælper det at udtrykke mig, så at snakke med andre, der har været det samme igennem. Men også bare det at hjælpe de andre, det giver en mere rolig tone i livet. Tak for cappuccinoen. Ja, og den rene jakke. Du siger bare til, hvis jeg skal spille på den anden gang. Ja, det skal jeg nok. Vent, Justin. Hvorfor var det egentlig, du sagde op på dit arbejde? Jeg fik en lønforhøjelse. Ja, min chef kom i dag op til mig og sagde, at jeg havde gjort et godt stykke arbejde og fortjent det. Men det er jo bare godt at få løn for sit arbejde. Hvorfor så siger jeg? Ja, jeg tror bare, da jeg fik lønforhøjelsen, så begyndte sikkerhed bare at føles mere som et arbejde, end som at hjælpe nogen. Men
det sagt, så tror jeg bare, jeg vil noget andet med mit liv. Hvornår var det der kontaktgruppemøde? Så. Nå, jeg ville have givet dig mit visitkort, men det ser ud til, at jeg fik dem alle sammen delt ud for i dag. Så bare skriv til mig. Ja, det skal jeg gøre. Okay. Og nu sidder vi så her, så hvem vil gerne starte?